Det er godt at bo på Elgundbakken, men boligerne trænger efterhånden til at blive renoveret. Derfor er en del af helhedsplanen, at der skal ske en omfattende renovering. Renoveringen omfatter etageboligen og rækkehusene. I etageboligerne vil vi arbejde med udskiftning af køkkener, bad, etablering af nyt ventilationsanlæg samt udskiftning af vinduespartier mellem boliger og altaner. Udvendigt vil vi arbejde med udskiftning af tag, tagisolering, og vi vil se, om det er muligt at isolere mellem stueplan og kælder. Der vil også blive kigget på jeres indgangspartier ind til opgangene, herunder etablering af dørtelefoner. Rækkehusene vil vi arbejde på udskiftning af køkkener, vinduer og døre. Udover renoveringen vil vi lave tilgængelige boliger i ca. 25% af boligerne på Elgundbakken, hvilket svarer til ca. 160 boliger. Det gør vi for at kunne tilbyde gangbesværede og selvhjulpne kørestolsbrugere en bolig her på Elgundbakken. Vi vil arbejde på at sikre gode adkomstmuligheder frem til de nyetablerede elevatorer, som betjener alle etager i de udvalgte opgange. Indretningen af boligen i dag er ikke nødvendigvis hensigtsmæssig, hvis man er gangbesværet eller kørestolsbruger. Derfor vil vi lave væsentlige ændringer i de eksisterende boliger, blandt andet ved at sammenlægge rum og i enkelte tilfælde sammenlægge visse lejligheder. På den måde kan vi tilbyde forskellige størrelser og indretninger. Boligerne vil fremstå totalombygget, og vi vil derfor fremadrettet tilbyde en helt ny lejlighedstype her på Elgundbakken. I den forbindelse vil jeg fremhæve vores tryghedsgaranti. Der er boliger til alle på Elgundbakken. Er din bolig en af dem, der fremadrettet ombygges til tilgængelig bolig, og du ikke ønsker at flytte tilbage til den, efter ombygningen tilbyder vi dig en anden bolig på Elgundbakken. Vores genhusningsmedarbejder vil under alle omstændigheder tage kontakt til jer for at drøfte din boligsituation. Projektet regner med at tage 5 år, og vi håber naturligvis, at du vil være med hele vejen og efterfølgende nyde det gode resultat i mange år efter vi er færdige.